ser jeg byen vågne op, og jeg står her og drømmer. Og hvert et minde derfra, det levende lys står under fundet. Solen kravler over kirkens tag, og den breder sig rømmende over hele byen. Vi står i Nakskov Fjord på en lille ø, der hedder Slotø, og der ligger jo middelalderborg, fordi det her, det var porten ind til Nakskov i middelalderen. Alle, der skulle til Nakskov, de skulle sejle den her vej forbi, så kong Hans anlægger sin borg her i 1510 for at beskytte byen Nakskov. Og her ligger en meget mærkelig borg, Engelsborg, der er opført i 1510. Og grunden til, at den er så mærkelig, det er, at den er både et skibsværft og en borg. Og skibsværft og borg, hvis man har det i samme bygning, så er det faktisk det eneste sted, det findes i hele verden. Jeg bliver glad og varm om hjertet ved dette syn. Her ved Nakskov min hjem og min fødeby. Morgenluften er så frisk og mild, og al storbyens trængsler savner jeg slet ikke. Passe her nok, er jeg her, kan jeg trives. Mange har sat disse ting i gang. Så er vi nået til Hestehoved, og her har Nakskov by lavet et stort rekreativt område for sine borgere. Vi har en dejlig lystbådhavn, der er en campingplads, og der er en badestrand med Danmarks længste badebro, og samtidig så er der det ved det, at vi slår faktisk varmerekorden med badevand hver eneste sommer. Nu ensinde, for mennesker kan sige, og dog er vi blinde. Nej, intet i verden kan være så smukt som en morgen her på fjorden. Så er vi nået ind i Nakskov Havn. Og det er jo sådan set lidt fantastisk, for lige på den ene side, der har vi industrihavnen med store skibe, der laster og losser. Og lige her på den anden side, ja, der kan man ligge helt op ad den gamle kaj. Og vores middelalderbyplan, den virker nu, så man kan gå op igennem de smalle stræder lige op til gågaden. Og her slutter så fjorden ved Nakskov Indre Fjord. Og det er et fantastisk naturområde. Det er et af Danmarks ældste reservater. Og det ligger faktisk 3 minutters gang fra centrum, så man kan gå lige op fra Handelsgaden og ned i et fantastisk stykke natur. For jeg elsker det sted, og her vil jeg blive.